til venstre. Venstre. Ja, det var godt. Hold op på tæs. Der står sgu nogle råbukke, eller hvad det er for noget. Okay, se der. Se der. Ja, kom så. Kom så. Flot, drenge. Ja, så har vi kørt 4 kilometer. Nu er det tid til en tår at drikke. De har det sgu ved varme, selvom der kun er 6 grader. Det var noget tørstigt. Det er rockisk også. Fortsæt. Venstre, venstre, kom, venstre, kom så, træk så, skab på bakken, flot, Rocky, dygtig.